Kigge. Skal du lige gå hen til den film her? Har du fik ikke det der, Laka? Kan du lige nå at filme Laka? Ja, nu har Der har Kigge til den. Yay! Nej, Laka, du må ikke sætte den. Mm. Laka, kan du tage den pind der? Kan du tage pinden til mig? Det er godt, Kigge. Prøv lige at se den pind der. Laka. Prøv lige at tage den pind ud. Ja. Kom så med den, Kigge. Ja. Ja, hvor er det sexy. Sexy, Laka. Ja. Det var sexy. Det er godt, Kigge. Det var godt. Hvor er din pind? Så er det lige ved at ryge ud igen. Vi skal ned og redde pinden. Kom så, Kigge. Der er der. Så pinden. Kigge. Den ligger derude. Kigge. Ja, ja. Det er godt. Ja, nu er hun. Hvor er din pind? Nu er hun forvirret. Ja, hun svømmer efter den største. Ja, hun svømmer efter dem begge to, eller hvad? Ja, hun kommer ind med dem begge to. Optager du? Ja. Hvor er det dygtigt, Kigge. Ja. Ja, det er hårdt. Ja, det er flot, Kigge. Ja. Nej, kan du da rigtig nok sande i hovedet, hva'? Jeg kan få lige kigge på lyset. Hold det op, ja. Ja. Prøv lige kom her. Kan du ikke kigge på lyset, så vi lige kan tage et billede af dig? Nu er vi hen.